Ja, det er en sukkerfri. Ja, men der plejer at stå, hvor lang tid den er. Hvor lang tid den kan holde sig. Den kan nok holde sig i 100 år, det er jo det, jeg lige kiggede efter. Du kan godt se, den er flink, ikke også? Ja. Og den er kun flink, og den elsker børn. Og så er den meget slag med de fede derinde. Så, nu går hun klemme her. Og den store, det var ikke bare. Nå, kom på ud igen. Prøv at se alle de. Så nu skal jeg på. Så er det. Det glæder mig til at vise Åse. Jeg prøver at se, om jeg kan få en Åse. Jamen, det er brødniget. Det er de mælkebøtter der, det har den lidt svært ved at tåle, at de skal have. Hvad? Ja, det er så valgt i hovedet, altså. Og det stikker halsen så langt. Ja, ja. Nu skal lille mænd, ja, der søg den lille fyr. Ja. Ja, det er noget, der græder. Så, haps, haps, haps. La blanqueta. Okay. Esta? Esta. ¿Quién la blanqueta? ¿Esta blanqueta? Den kontrerer. Den ligger helt knæ. Jeg har set Emilie, den ene gide ligger på knæ for at få fat i noget græs udenfor. Knæ. Også i bispehaven. Nej. Nej. I hvad siger du? Hvidovre. Så kommer I helt til det her Sjælland, ikke også? Nej. Har I kørt med tog over? Bil? Ja. Nej, ikke bil. Og så over noget vand, over en stor bro med vand nedenunder? Nej. Og man kører under? Vi bor på et Hvidovre på landevej. Ja. Ja. Er det langt væk i bilen? Så er det lang tid. Vi tager ikke bilen. Ja. Nej. Så besøger I mormor her. Ja. Det er dejligt. Hvor? Du er en glad mand. Ja. Indtil han skal sove. Ja. Ringbier. En lille ringbier er han. Ja. En lille ringbier. Og sult.